I denne video det vil jeg fortælle og vise noget om Canvas-tagget, som er et HTML5-tag. Og Canvas er interessant, specielt når vi laver animationer og spil. Når vi laver spilanimationer, så er vi bare afhængige af, at vi kan gøre tingene, det vil sige animere, og vi kan vise grafiske elementer på en elegant måde, på en mere glidende måde, og vi kan også have mange elementer på siden på en gang. Og til det formål, der er Canvas rigtig velegnet. Vi kan også bruge det til at lave tegneprogrammer med, og jeg skal vise et meget simpelt eksempel her til sidst på, hvordan man kan tegne på sit Canvas. Hvis vi kigger på DOM'en, som vi kender, og det er den her, hvor vi har vores objekter eller vores elementer, så kan vi se dem alle sammen i vores developer tools, altså det vil sige vores inspector, vi kan tage den frem, og så kan vi se, hvor ligger en div henne, og vi kan se, hvilken styling den har. I Canvas der vil alle elementer være JavaScript-objekter, det vil sige, det er nogle objekter, nogle datastrukturer, som vi selv skaber og selv holder øje med, hvor de er henne. Vi kan godt gå ned i vores inspector, og så kan vi så bede om at få dem skrevet ud, hvis de ligger i vores namespace. Men vi kan ikke, som hvis man kan sige på den måde, røre ved dem med musen, som vi kan, når vi laver vores DOM, eller laver vores elementer i vores DOM. Vi viser vores elementer som en del af DOM-modellen, når vi bruger DOM'en. Det er jo naturligt nok. Det gør så også, at de her elementer, det er sådan meget generelle elementer, som kan bruges til mange ting. Og DOM'en er ikke lavet præcis til at lave spil med, den er lavet til at lave hjemmesider med. Men man kan godt lave spil med den, men hvis man skal lave noget, som kræver meget grafik og kræver mange animationer og glidende animationer, så kan det være praktisk at gå over i Canvas, fordi i Canvas der viser vi elementerne ved hjælp af computerens grafiske processer, det vil sige, at vi går udenom den her DOM-model og har flere ressourcer til vores rådighed. En anden ting, som også er interessant, når vi går i gang med at arbejde med Canvas, det er, at vi kan ikke style vores JavaScript-objekter ved hjælp af CSS, som vi plejer. Det eneste, vi kan style, det er vores Canvas. Vi kan give den en baggrundsfarve, vi kan måske give den nogle runde hjørner, hvis vi har lyst til det. Men vi kan ikke gøre noget ved vores objekter. Dem skal vi styre 100% fra JavaScript. Og Canvas, det er sådan en ting som den her. Det er fx sådan en tag, vi sætter ind i vores body, at vi har et Canvas tag, og i det her tilfælde, der er givet en bredde og en højde. Og normalt så vil jeg ikke give noget bredde og højde som attributter i HTML. Men det er nødvendigt, når man arbejder med Canvas. Og derfor så vil jeg typisk heller ikke sætte Canvas ind her i HTML-dokumentet, men jeg vil sætte det ind ved hjælp af JavaScript. Og det vil jeg vise om et øjeblik, hvordan man gør. Men det her, det er i hvert fald en måde at gøre det på, at man sætter den ind med en bredde og en højde. Årsagen til, at man ikke bare kan style sig ud af det, det er, at Canvas-konteksten, den tolker de her, den regner med, at den har, hvis den ikke bliver angivet nogen bredde her, så har den en bredde på 150x300. Og den højde og bredde, det forhold, det vil den bevare, uanset hvordan man har lavet sin styling. Så det vil sige, har man lavet en styling, der hedder 800x600, men ikke har skrevet noget bredde og højde her på selve tagget, så vil man få nogle forvredende proportioner. Så derfor er det vigtigt, at man lige er opmærksom på at angive dimensionerne på vores tag. Hvis vi nu angiver noget styling på vores canvas, f.eks. giver det en baggrundsfarve, så vil vi have et canvas, der ser sådan her ud. Det her 800x600 pixels. Så kunne det godt være, at man ønsker at få det til at gå helt ud til kanten af browseren. Og til det formål, der kan vi selvfølgelig have fat i vores gode ven JavaScript, fordi vi kan ikke gøre det ved hjælp af CSS og sige, at her det skal være, vi skal have det til at brede sig ud. Fordi vi kan sige, at det skal brede sig ud, men vi får ikke dimensionerne med. Altså de rigtige proportioner. Så i vores JavaScript, der kan vi simpelthen gøre det, at vi laver en variabel for Canvas. Det vil sige, at vi henter ved hjælp af query selector, henter vi i Canvas. Og så giver vi det en bredde og en højde. Og det er anderledes fra det, der vil hedde canvas.style.width og style.height. Fordi her der går vi direkte på objektet og ikke ved hjælp af CSS. Så det skal vi være opmærksom på, at der er den forskel. Så nu får vi altså et canvas, der ser sådan her ud. Hvis vi skal skrive noget på Canvas, så skal vi have fat i det, der hedder konteksten. Det vil sige Canvas' API, eller programmeringsinterface. Og der har vi har kun et interface, eller en type interface, og det er 2D. Og det tyder på,
når man har angivet 2D, at der på et tidspunkt kommer 3D. Men i hvert fald, så kan vi sige, at det her canvas, som vi skal arbejde med, der skal vi, for at vi kan gøre noget på det, altså for at vi kan skrive noget på det, og for at vi kan sætte nogle elementer ind, så skal vi have fat i konteksten først. Så vi har vores canvas, den har vi defineret op i nummer, op i linje 5, og i linje 9, der er det så, at vi laver en variabel til konteksten. Og der kan vi sige, at konteksten skal lave et rektangel, og det kan vi sige, at det har konteksten en masse metode. Den har mulighed for at lave et rektangel, som skal være udfyldt, og så er altså angivet 4 tal bagefter. Den kommer jeg tilbage til lige om lidt. Så har jeg i linje 11 angivet, hvilken style det skal være, det vil sige, hvilken farve skal det have. Og så til sidst, så beder jeg konteksten om at tegne det, altså ved at lave den her fill. Og hvis vi nu kigger på de her 4 parametre, så svarer det til det, der hedder x, y og bredde, højde. Det vil sige, at på koordinatsystemet, der starter op i 0,0, der vil sige, at vi kommer 100 ind fra venstre, og så vil vi komme 100 ned fra toppen ved x og y. Så laver vi et objekt, som har en bredde på 30 og en højde på 30. Så giver vi det en sort baggrund, og som vi kan se her, så står der så sådan et lille kvadrat her, som er cirka 100, eller præcis 100,100 inde, og har 30 på den ene side og 30 på den anden side, som bredde højde. Lad os lige prøve at se, hvad der sker, når vi ændrer lidt på de her tal. Altså her, der giver vi så en bredde på 100, det vil sige, så bliver den ændret, og vi giver en højde på 200, og så kan vi se, så bliver den ændret. Vi kan også flytte den, vi kan sige, at vi skal ud i position 200, og vi kan også ændre det til, at vi skal helt op i toppen, altså op i position 0. Sådan der. Så det er den måde, vi bruger fill rect, og der findes også andre metoder til at lave f.eks. cirkler og polygoner og hvad det måtte være. Jeg går kun lige de basis steps igennem for at kunne tegne noget, og så viser jeg senere, hvor man kan hente meget mere information hen. Nu har jeg så fjernet det her canvas for min body, og det betyder så, at jeg er nødt til at lave den inde i JavaScript i stedet for. Og her der har jeg så i linje 7, laver jeg ved hjælp af document create element, laver jeg en canvas. Og den canvas, den fortsætter jeg simpelthen at lave bredde højde på. Og så laver jeg så en append child. Og det er jo nødvendigt for, at jeg kan få min canvas i spil. Og sidst så tager jeg så i linje 11 fat i konteksten. Den smider jeg så op i data, altså mit namespace, fordi jeg har brug for den længere nede i mit program lige om lidt. Fordi det, jeg har brug for nu, det er lige at lave sådan en funktion, der kan tegne mange forskellige slags objekter. Og her der laver jeg et objekt. Og det objekt, det har ligesom før en x og et y, og så har det så en bredde og højde. Nu har jeg så ændret det til 50, og så giver jeg den baggrundsfarve, der er hvid. For at skrive det, eller for at tegne det objekt, så har jeg så lavet en funktion, der hedder drawObject. Og det eneste, den gør, det er, at den modtager, hvad det er for et objekt, den skal tegne, og så laver den faktisk det samme som før. Det vil sige, at den laver en fillstyle, og for at få fat i objektets farve, så kan vi se, at vi i linje 25 modtager et parameter, der hedder obj, som står for objekt. Og i linje 26, der bruger vi så det objekts farve, eller vi henter det objekts farve, det vil sige den, der hedder color, og det er den, vi har defineret op i linje 18. Og så bruger vi så de 4 parametre, altså x, y, w og h, den bruger vi til at bestemme, hvor skal det rektangel sættes ind henne. Og det gør vi så på den der, der hedder data.context, altså at det er kontekstens fillrect, vi anvender. Og til sidst, så skriver vi så ud, eller tegner det i linje 28. Og det gør så, at vi får en hvid firkant her, hvor vi havde en sort før, der var lidt mindre. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi ønsker at animere det. Nu har jeg så udvidet mit objekt her til at have et target x, det vil sige, hvor det skal stoppe i x, og så en hastighed. Og så har jeg så lavet en funktion, der hedder AnimateSquare, som jeg så kører, når jeg har lavet min lille firkant. Og i AnimateSquare, der siger jeg så, at x skal tælles op med den speed, jeg har sat, det vil sige 1 pixel for hver gang, vi kører en request animation frame. Og så skal jeg så få tjekke hver på, hver gang jeg har talt op, om jeg er nået ud til target. Hvis jeg er nået ud til target, hvis jeg ikke er nået ud til target, jamen, så skal jeg så bare fortsætte med at skrive eller tegne det her. Og jeg skal også gemme animation ID.
Og som vi ser, så flytter den sig her. Og det her forskellen er på canvas og på dommen. Det er, at canvas, den tegner alt, der er blevet sat. Og så husker den det, der blev lavet lige før. Det svarer til et canvas, altså et lærred, hvor vi kan male på. Og her der ændrer sig lige på værdierne, så vi ser, at vi kan få den til at gå hurtigere, og vi kan få den til at gå længere ud. Men det, der er vigtigt her, det er, eller det er vigtigt at forstå, det er, at canvaset i sig selv gør ikke noget for at flytte rundt på ting, ligesom vi gør, når vi arbejder med dommen. I dommen, der kan vi sørge for at flytte et objekt fra en position til en anden. Her, der skal vi sørge for, at vi renser canvaset før vi genskriver det igen, hvis vi vil lave en animation. Det kunne godt være, at vi ikke vil lave en animation, hvilket vi skal se senere, hvor vi skal lave tegninger. Men hvis vi skal lave en animation, så kræver det faktisk, at vi lige sørger for at huske, hvor er vi. Og så skal vi clear, eller vi skal rense vores lærred eller vores canvas. Og så skal vi vise det objekt igen, eller de objekter, som vi nu husker, hvor de nu ligger henne. Eller hvis nogle af dem måske ikke flytter sig, andre de har flyttet sig. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi her skal have vores til at flytte sig. Vi har lige lagt vores canvas op i data namespace, fordi vi har brug for det hernede. Hernede der har konteksten også en metode, der hedder clearRect. Og clearRect den tager simpelthen og nulstiller eller renser lærredet i det samme, som vi gjorde før i de her fire parametre, fire dimensioner. Så lad os prøve at kigge på her. Vi kan se det i parentesen her, at vi skal først angive et x, så skal vi angive et y, og så skal vi angive en bredde for, hvad der skal clears. Og her der vælger jeg så, at det er canvases bredde, der skal clears, og det er canvases højde. Det vil sige, at det er hele browservinduet, der bliver clearet. Man kan også nøjes med at cleare bare et lille udsnit, men i det her tilfælde, der vælger jeg så at clear det hele. Og det betyder så, at nu flytter vores objekt sig. Og så kan vi se, at vores objekt det flytter sig, fordi for hver frame får renset canvas, altså vi får nulstillet til den her lyserøde baggrund, og så ved vi husker, hvor vores objekt er henne, og vi har lagt måske 1 eller 5 pixels til, og derfor kan vi så gentegne den på den nye position. Og vi ser det ikke, fordi det går så stærkt på grund af den her grafiske processor, som sørger for at arbejde meget mere effektivt, end for eksempel dommen vil gøre. Og nu her til slut, der vil jeg lige vise et eksempel på, hvordan man kunne lave en tegneapplikation, eller i hvert fald noget, der bare lige kan tegne en lille smule. Og jeg har lavet sådan en, hvor jeg kan vælge en farve, og så kan jeg så tegne med den farve. Og det jeg har gjort, det er at lave sådan en palette op i venstre hjørne. Og den palette, den består af tre farver. Det vil sige tre diver, og hver div har så en radio button. Og når man klikker på den radio button, så vælger selvfølgelig den farve. Vi starter med at have den hvide til at være valgt. Og som vi kan se her, så kan vi skifte imellem dem. Over vores style, der har jeg placeret paletten op i venstre hjørne. Jeg har givet den setindex 100, sådan at den ligger foran canvas, som har setindex 0. Så har jeg givet de her farver en bredde og højde på 40 pixels, og så har de så fået hver deres baggrundsfarve, så vi kan adskille dem fra hinanden. Over i mit canvas, over mit script, der har jeg så gjort det, at jeg har min pen. Den kalder jeg så stadig for square, men lad os bare kalde den for en pen. Og den her square, den har fået en event listener, som betyder, at når jeg klikker ind i canvas, så vil jeg godt have den til at registrere, at nu må jeg godt følge med. Altså nu må den godt følge med mig, mus, cursor. Og så finde ud af, hvilken farve, der skal bruges, fordi den farve, der skal bruges, det er den værdi, som vores radio button, der er tjekket af, den har. Og der bruger jeg så den her query selector til at finde ud af, at den her color radio, den der har den color radio class, som så samtidig også er checked, ved at skrive colon checked, den vil jeg godt have værdien af. Når det så slipper musen igen, så skal jeg stoppe med at følge efter, altså så skal square, den skal stoppe med at køre rundt. Og hver gang jeg flytter med musen, altså med mouse move, så tjekker jeg lige først, skal den følge med den her square? Hvis den skal det, så skal den gøre det på samme position som musen er, det vil sige vores muse event, den client x vi har og client y. Og den skal så lige trække højde og bredde fra, sådan at vores objekt er i midten af der, hvor musen er.
Og til sidst, så tegner vi så vores square. Og som vi kan se, når vi lige vælger den hvide og kører rundt, så svarer det til, at vi har sådan en pen at tegne med. Og når vi vælger den blå, jamen, så får vi blå oven i den hvide. Og der er ikke, fordi canvas ikke bliver gent, eller der ikke bliver clearet hver gang, jamen, så skriver vi bare oveni hele tiden. Så det er sådan en typisk måde at bruge canvas på til at tegne med. Vi kan også lave vores pen lidt mindre, sådan at den ikke ser så kluntet ud. Og så kan vi få nogle streger, der ser sådan her ud. Vi har også mulighed for at lave vores pen på en anden måde. Vi kan fx lave den rund, så det ikke blev så kantet. Og her der kan man se, at man kan også udfylde måske nogle andre områder. Man kan også have mulighed for at vælge en anden pennestørrelse, hvis det man vil. Og det er faktisk også muligt ved hjælp af Canvas API'et at gemme det, man tegner i en fil. Så man kan gemme det på en server og downloade det. Og på den måde kan man reelt set lave et decideret tegneprogram. Fordi der findes et hav af andre muligheder for at arbejde med objekter og på canvaset. Og det skal vi se her i den her canvas tutorial, som kommer ind fra MDN, altså Mozilla Developer Network. Og her kan vi se nogle forskellige måder at tegne på, altså hvordan man kan lave forskellige objekter. Og det gode ved den tutorial, der er, at der har vi alt koden til, og vi kan se, hvordan vi kan lave de forskellige ting. Her længere nede i den her guide, der har vi også mulighed for at læse om, hvordan man laver animationer. Og her der kan vi se det samme som i princippet det, som vi har arbejdet med her, bare lidt mere avanceret. Og her kan man se, hvordan man laver et ur, og til sidst også, hvordan man anvender billeder i canvaset. Og så vil jeg også lige her til sidst vise en sjov lille demo af, hvordan man kan lave et 3D space, altså en raycast, og hvordan man kan gå rundt imellem nogle bygninger, og det hele det også lave ved hjælp af canvas. Og som vi kan se herovre til venstre, der kan vi se, hvad jeg har trykket på tastaturet, og al den kode er også tilgængelig, hvis det er, man skulle få lyst til at lave et lille 3D-spil, eller en animation, hvor man kan gå rundt i 3D-rum. Den tutorial, som jeg viste, den kan du finde her, inde på developer.mozilla.org. Og desuden så er der en hjemmeside her med en bog, som handler om Canvas. Der er noget generelt om Canvas, som kan være meget praktisk at læse. Og så er der noget om animationer og det at lave spil på Canvas.